Jeg er flere gange blevet spurgt, hvordan jeg hækler det her. Så vidt jeg ved, så er det det, der hedder V-stitch. Men jeg er ikke sikker, fordi jeg kan ikke læse opskrifter. Så det her startede jeg med en gang for en del år tilbage, hvor jeg så det i en gammel bog fra 1986, tror jeg, hvor det hed Rebmønstre. Men da jeg jo ikke kan læse helt, hvordan jeg står, hvordan det skal laves, så ud fra billedet, så var det det her, jeg har lavet. Og det, hvad hedder det, altså det, som jeg efterfølgende har fundet ud af, ligner noget, der hedder V-stitch. Så ja, nu vil jeg vise, hvordan jeg gør det. Så jeg ved ikke, om det er det rigtige V-stitch, men det er sådan her, jeg gør det. Jeg lægger lige det her væk. Når jeg skal slå op til det her, så skal jeg slå op, så det går op med 3, tror jeg det hedder. Og nu slår jeg 21 op. Så har jeg den her. Jeg laver altid min grundkant, min bund, med halve stangmasker. Så det var de 21, så for at kunne lave de halve stangmasker, så slår jeg lige 2 mere op. Det er svært, når man skal kigge i kamera her. Sådan. Det var 21 halve stangmasker. Så skal vi i gang med selve mønstret. Der gør jeg så det her ude, hvor jeg starter. Så jeg kan få den til at stille skarpt. At jeg slår 3 op. Så springer jeg 1 over og stikker ned her. Hvis jeg så bare kunne se, hvad jeg lavede, så vil jeg lave en hel stangmaske, og det gør jeg en gang til. Fordi det giver en lidt pænere kant ude i siden, når man skal videre med tæppet. Så går jeg i gang med selve mønstret, springer en over, stikker ned her, laver en stangmaske. Og en luftmaske, og så en stangmaske ned i samme hul igen. Og så springer jeg en over igen.
laver en stangmaske og en luftmaske, stangmaske ned i samme hul. Springer en over igen. Så kan man faktisk se mønstret der. Springer en over igen. Laver en stangmaske og en luftmaske, en stangmaske, springer et hul over igen, laver en stangmaske, en luftmaske, en stangmaske, springer et hul over igen. Vi har en stangmaske. Sådan der. Og en luftmaske. Og en stangmaske. Det var dog. Springer over igen. Springer et hul over, laver en stangmaske, og i næste hul laver jeg en stangmaske, og en stangmaske i det sidste. Så skal jeg videre til næste række. Så slår jeg tre luftmasker op. Nu laver jeg igen tre stangmasker helt til at starte med. Jeg synes bare, at det giver en pænere kant herude. Springer jeg ikke noget over på den måde, kan man sige, fordi nu skal jeg ned i denne her, ned i selve hvidet. Stikker jeg ned og laver en stangmaske, en luftmaske og en stangmaske. Og igen springer jeg, går ikke noget her imellem de to V'er. Jeg går ned i hvidet, laver en stangmaske, en luftmaske og en stangmaske. Og igen hen i hvidet. Luftmaske. Stangmaske. Og hen i hvidet. Luftmaske. Stangmaske. Og hen i hvid igen. Så laver en stangmaske. Og en luftmaske. Stangmaske. Så er vi ved at være nået hen til enden igen. Springer en maske over der, fordi det er jo slutningen af hvidet. Laver en stangmaske. En til. Sådan der. Og starter igen videre. Tre luftmasker,
der skal vi hen i hvid. Der. Lave en stangmaske. Fastmaske. Det hedder ikke en fastmaske, det hedder en luftmaske. Og en stangmaske. Hen i hvid. Det er ikke så nemt at hækle med et kamera foran snuden og skal kigge på skærmen. Når jeg så skal afslutte det, hvis nu vil jeg ikke have mit tæppe større, så laver jeg igen bare to. Og så laver jeg halve stangmasker i alle maskerne. Så det man bare skal huske, hvis man gerne vil hækle de her V'er, det er, at når man slår op, så skal det bare skal hver den V-maske bruge tre masker. Og det er jo kun i starten, at man ligesom, kan man sige, man tæller det. Jeg tæller i hvert fald kun i starten. Og så er det bare det. Så skal man selvfølgelig holde øje med, at man ikke kommer til at få lavet en fejl og få snedet nogle flere masker ind på en eller anden måde. Det kan godt hende en gang imellem, hvis man sidder og ser en god film samtidig med, man hækler. Men i grundreglen, så behøves man faktisk kun at tælle en gang. Så når jeg skal lave tæppe, så sidder jeg og tæller tre hver gang, jeg har lavet tre. Og så sidder jeg og måler og ser, om jeg synes, at det må blive den største tæppe, som jeg godt kunne tænke mig. Så jeg har ikke nogen tal på, hvor mange masker jeg har slået op til de forskellige tæpper. For det er bare ud fra, hvad jeg føler, at størrelsen virker rigtigt, eller hvordan jeg gerne vil have det. Jeg hækler så også altid en kant rundt om mine tæpper, og som regel bliver det, laver jeg et par omgange. Fordi jeg synes, det er rart, at når man tager fat i et tæppe, at det er en lidt fast kant, at det ikke er noget, man bare stikker fingrene igennem. Men det er jo en smagssag. Og så synes jeg også, at det er pænere, at man får lukket enderne af. Eller hvad man skal sige. Jeg synes, det er pænere, at der er hæklet rundt en kant rundt i det her, end at man kan se det, som det er her. Så det er min måde at lave V-stitch på. Som sagt, jeg ved ikke, om det er rigtigt eller forkert, men jeg har lavet rigtig mange tæpper i det, så det virker. Tak fordi du så med.